Der skal sgu være noget sjov, ikke? For helvede, ellers bliver sgu døden liv. Smørbær! Kuk, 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 kuk! Zak! Abo. Hej, jeg hedder Kasper. Sopsyk. Det er Hotel Marienhus, der er køkkenchef. Og jeg er ude i vandet. Jeg er kok, guds nåde, familiefar til en lille en derhjemme og til 28 ude i køkkenet. Det er ingen hemmelighed, at man kommer ikke gratis til sådan en stilling her eller til det, jeg kan. Jeg har flere for det, jeg laver, og det er jo selvfølgelig heldigt. Det starter faktisk sådan her, når jeg går ind i køkkenet. Så ved det, at køkkenchefen kommer. Og i kæft, du får skæg. Nej, sukker. Uden mine folk, der kunne jeg intet. En kæmpe kato til dem. Godse. Smørbøffer skal løbes i dag. Smørbøffen startede jo egentlig bare som leg. Det her kød er hjernedødt godt. Og så skal de nu døbes i smør. Det kunne sgu være sjovt at gøre det i smør. Hvorfor ikke? Lad os se, hvad der sker. Vi fik jo ret travlt lige pludselig med det her, fordi det gik jo rimelig viralt, og lige pludselig ville alle have den. Så blev kontaktet fra hele verden. Brasilien til Østrig til Japan. Altså, alle har skrevet. Det er super fedt. Og det er alle folk, der vil smage den. Det er kærlighed. Jeg er begejstret hver gang, jeg skærer op. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Det vi gør ved smørbøffen, det er, at det skal være et stykke kød, de ikke har smagt før. Det skal være så meget power på, at de bare tænker, hold da ferie. Det er så godt. Jeg har altid gerne vil være den hurtigste, jeg har altid været den bedste. Jeg var også meget ung, da jeg startede. Jeg var jo ikke mere end 14 år, da jeg startede i branchen. Jeg har altid været typen som kokkeelev, der mødte team før tid. Det var i hvert fald ikke det, de skulle punke mig på. Så kunne det godt være, at jeg ikke var særlig høj og ikke kunne spytte særlig langt eller drikke særlig mange øl, men der skulle ikke være en finger at sætte på mit produkt. Jeg står ikke i servicen mere og sveder, som jeg gjorde i gamle dage. Det kan man også godt mærke, at jeg har fået et par kilo på ekstra. Jeg er meget, meget kærlig køkkenchef. Er du okay? Så er du i kontrol? Det er vigtigt, at mine folk er glade og har det godt. Anders! Hey, vores direktør har fødselsdag i dag. Det skal være den der med instrumenter. Og det skal selvfølgelig være mundharmonika og bazooka. Stort set hele køkkenet her har jeg hævet med, da vi stoppede i København herop til. Alle sammen! Kan vi ikke lige lave en film til Michael? Han har fødselsdag i dag! Folk er virkelig meget sammen her. Det er det her sammenhold. Det kan ikke købes for penge. Oh yeah! Er du klar til at filme, sømand? Michael har fødselsdag, og der har et jord her i dag. Jeg får heller ikke noget at drikke og spise, medmindre de kommer og giver dig mig, fordi jeg er alle mulige andre steder i hovedet og op at flyve. Anders, kom lige og hjælp mig. Jeg kan ikke finde ud af det her. Jeg ser mig selv som sådan en rigtig klog professor, der ikke kan binde sin egen snørebånd. Jeg ved godt, at det er nok ikke sådan, det er. Men det er undskyldning op i mit hoved. Uden at det skal være excentrisk og hippie og... Ej, jeg hælder en anden mand. Ej, hvor sej. Det her, det er godt, og hvor er jeg til at bage løg i? Det smager bare had. Det smager, som det dufter herude. Dejligt. Men det er en meget sjov følelse, ikke? At gå rundt i vandet med det her, der klemmer rigtig dejligt. Det hele skal jo ikke være så pisse alvorligt. Flyvefisk. Skal vi? Hvad hedder det, man har, hvad kongen har på foden? Det er koksokker. Nej, jeg gav ikke nogen jokes.